I dag der er vi til Sula Awards i Royal Arena med festivaltema, så vi alle sammen tror, vi er det vildeste festivalklund, som er bøllehat og bæltetasker og det hele. Og sammen med tilrettelæggerholdet har vi så fået lov til at være statister til Sula Awards, så vi bliver ligesom smidt lidt rundt omkring i arenaen og får lov til at prøve en masse fede ting. Og det bliver bare mega fedt. Og Paddelsula spiller lige om lidt, og der er bare gang i den, og der er en masse mennesker, og det er skide godt. Så... Okay.